det er utroligt, den kan stave sig så meget. Ja. Skal jeg holde? Så vi fik poster på sådan her. Ja, det er godt. Det er alle kilder. De er jo bare med stavefejl. Vi har bare glemt indholdet. Er den cool? Jakes. Du bliver mere bange for mig end for slangen, mand. Hvad sker der? Hvad siger de om slangen? Ej, den veksler rundt Den som er sig flot. selv. Det er jo totalt en kvælerslange. Den er i gang med at kvæle sig selv. Ej, den er flot også indenunder, hva'? Ej, hvor er den flot. Den passer også rigtig i farven. Jeg vil ønske, jeg havde en slange. Den er militær. Jeg vil ønske, jeg havde en slange. Det er totalt militær, mand. Det er den her, eller? Nu er den fra fisketåret. Og den kigger på Malte. Det klarer den sgu meget godt, Kigger det på her. den der. Det prøver at sno sig op. Det er sjovt at mærke, når den rykker. Ej. Hvad hedder den? Den hedder ikke noget. Hedder den ikke noget? Slanger er døde. Ej, hold nu kæft. Vi skal da give den et navn. Ja, det har vi også gjort. Little Willy. Ja. Hvad hedder den? Eller kom der, Willy. Du må altså ikke finde det.